Han var en nobelmand. Og de måtte egentlig ikke gå ind til hinanden. Det var så lidt for sig selv. Det var noget hårdt om. Det var der galt med for. Det var op til 20 år. Så bor jeg i den der celler dernede. Og når så jeg skulle visitere, så går jeg ind. Og så sad der en indsat på en medfange på stolen inde ved vinduet. Og den skal jeg faktisk bruge. Og så sagde han, kan vi ikke få lov at snakke sammen? Så blev du Lorentz Vrede. Så sagde han, kan du så komme ud? Betjenten, han gør til hans arbejde. Og det er hans arbejde at komme herind. Og så rejser han sig, og så lægger han avis på stolen, og en avis op på det bord, der var under vinduet, så jeg kunne træde op. Han vidste godt, at jeg skulle op til vinduerne. Og du ved godt, jeg var gammel væver, og lidt derfor blev det lidt tosset. Jeg har sådan en passerhage. Jeg bare sprænger spidsen af. I min lomme, det havde jeg lidt mere rundt, når jeg visiteret. Fordi så kunne jeg jo gå ind og så mærke rundt om udvendigt. Og så har jeg spejl med. Altid en spejl, så jeg kan søge sådan ind. Fordi du har gesimsen her, og så skal du ind under den og se, om der er skilt noget derunder. Du ved, at hans diak og sager, det fylder jo ingenting. Vel? Så vi havde det veldig godt sammen. Så jeg havde det rigtig godt. Men det her med, kan man komme ud? Han er godt. Vi tjente også i arbejde. Og så sagde jeg, så gik, du behøver ikke komme igen. Så lige så færdig. Ja. Sådan, det var de her tonskyld. Ja, han var en lovmand. Det var han.